Hej igen, det her det er episode 2. Den anden den gik lidt i kaos, fordi mit internet det røg. Så lidt skal ikke ryge igen. vi begynder igen. Jeps. Vi har skaffet, altså imens vi var væk, så fandt Jannik nogle diger. Ikke også, Jannik? Ja, det kunne jeg også se. 8 diamanter i år. Jeg har 7, han har. Hvor mange Jeg har du? burde have diamanterne. Hvorfor? Det er mig, der... Det er dig, der hvad? Det var ikke dig, der fandt dem. Det. Nej. Nej, det er heller ikke dig, der er højst mining level. Hey! Grunden til, at du i højst mining level, det er kun fordi... Nej, det er ikke fordi jeg er OP. Er det ikke? Nej, det er, jeg har fundet ud af hvorfor. Hvorfor? Det er fordi, jeg har haft gensat min mining level fucker mange gange. Så stiger det lidt hurtigere. Det stiger lidt hurtigere for hver gang. Lidt hurtigere. Ja, lidt hurtigere. Men hvorfor har du så gjort det? Nok fordi, at jeg havde nok mining level 180 eller sådan noget. Og jeg vil gerne starte på 0. Nå, ja. Så kan du så ikke bare fjerne det? Så du siger, at han skal fjerne sit mining level igen? Nej, fjerne sådan så ekstra XP. Ja, det kan jeg jo ikke, Tony. Kan du ikke? Nej, det er det, man kan ikke fjerne det. Nederen. Ja. Jeg har mining level er 67. Nej, jo, 77 mener jeg. 78. Det går lidt hurtigt. Du kan det. Det var hurtigt. Jeg miner min egen dia. Jeg får 1000 XP for hver jernår i mine. Hvor meget XP kan man så se, jeg får? Det ved jeg ikke. Hvordan ser du det egentlig, du får det? Jeg skriver bare... Jeg skriver ikke noget. Jeg venter bare til at stige level. Så kommer der ud i siden. Så kommer der et eller andet med mining. Okay. Er der ikke nogen, der skal sige prosit? Prosit. Tak. Så står der mining. Og så står der den XP. Og så når du er i gang med mine noget jernår og sådan noget. Så står der, hvor mange XP du får. Og mangler. Og sådan noget. Fuck, jeg vil hoppe i lava. Nå. Super Rigger. Jeg kan godt lide Super Rigger. Selvom det hedder Super Rigger. Det kalder jeg det bare. Det er et fucking awesome navn. Awesome navn. Awesome. Ja. Det er bare, hvor du skal rette om på årene. Awesome navn så. I don't care. If you've done that. Danske håber spiller nu Space Engineers. Hvad fuck er det? Jeg burde snart... Jeg kender godt det spil. Det er godt. Jeg tænker, skal vi begynde på dagens spørgsmål, eller? Eller skal vi Hvorfor lave... har vi dagens spørgsmål? Det har vi heller ikke. Jeg spørger bare, om vi skal lave episodens spørgsmål eller sådan noget. Jannik, synes du, det var en god idé? Jeg er ligeglad. Okay, vi laver et julespørgsmål, fordi det er dagen efter jul. Faktisk så er det den dag, Jesus blev født. Ja, det er det sådan set. Nej, Jannik, nu har lidt ruineret med spørgsmål. Mit Hvad var det spørgsmål da? før Jannik har ruineret, så vil jeg spørge jer, hvilken dag blev Jesus født? Den 24. Nej, det gjorde han sådan set ikke. Han blev sådan set født den 25. om natten. Faktisk lige præcis midnat. Ja, det er overdrevet. Ja, Der tabte det min mus. det er jo overdrevet sindssygt. Ja. Hvorfor holder man det så den 4... Nå, han døde den 24. ikke? Eller? Nej, han gjorde det. Tony, kender du overhovedet noget historie? Nej. Altså, man holdt... Han døde i påsken.
Ja, Nå, ja. over i, Skær torsdag. over i Eller hvad var USA, det? langfredag. Ja, det var... Over i USA, der får man også først gaverne den 25. Tony. Nå, det var på grund af, at han blev født der. Men af en eller anden grund, så tager vi også danskere. Vi tager det sådan en dag tilbage. Ja, jeg forstår det heller ikke. Men så tager vi et andet spørgsmål. Hvad fik I af aftensmad? Hvad er jeres juletradition den 24. Det bliver Fisk. dagens spørgsmål. Nej, episodens spørgsmål. For vi laver flere Fisk. episoder om dagen. Fisk. Hey, kan du ikke tage noget af mit sten? Altså, jeg kan sige, at min tradition, det er, at vi altid holder, det er ikke rigtig jul, før, what the fuck. Før, what the fuck? Oh my god! Wow! Oh my god! Altså, vi får først gaverne efter maden og desserten. Så det er vores juletraditioner. Det er vores juletradition. What the fuck? Og så er der I ved bare ikke lige, hvad jeg fandt. Dia. Nej, Nej. ikke gør. Diablo Drop. Kan man det? Ja. Og det, hvorfor? Hvad er der ellers på? MCMMO. Du spurgte. Jeg svarede. Du spurgte svaret, din mor klarede. Ad. Spurgt svaret skal smøre det mor, som hun bliver klaret. Seriøst, vil du virkelig det, Jannik? Nej. Vil du? Nej. Super Breaker. Op, lad os komme op. Min, ja. Hey, noget vi virkelig skal have gjort på et tidspunkt, det er ikke, Jannik? Ja. Det der sindssygt mining noget. Med beacons. Kender du godt det? Ja. Kender du godt det, Mark? Nej. Det er, hvor man, altså, ligesom på sådan en prison, hvor man bare kan mine sådan, alle sådan sindssygt hurtigt, bare sådan, så skal du have en Dia Pickaxe Efficiency V, en beacon med... Ej, ikke Efficiency V, Jannik. Du kan Nå, godt men- nøjes med IV. Kan man? Ja. Og så skal den der beacon, den skal have haste eller sådan noget. Den skal... Hey, Mark. Jeg Ja. mangler... Du mangler. Ja, jeg mangler... en pik. Du mangler... Okay, det lyder godt nok forkert. Du mangler en pik. Ja, man kalder det en pik. Har du aldrig hørt noget, der hedder en pik? 80 eller hvad? Nå, 80 pickaxe. En 80 pick. Den er 80 år gammel, men den er stor stadig. Hvad? Du siger bare til, hvis jeg skal tage noget af dine sten. Så, det gør jeg bare begge to. Du kan godt tage mine ovne. Og du kan også tage mine nederste tools. Undtagen lige den der hakke, jeg er i gang med at lave. De nederste, ikke de øverste. Kan du få dem tilbage? Okay, jeg kommer lige med det. Hvorfor er der så mange ovne, Tony? Nej, du kan du ikke tage dem. Jeg kommer lige med det. Ja. Jeg er FK. Ja. Okay, så gør jeg sådan og sådan her. Sådan. Hey! Sådan. Hey, må jeg lige... Må Hvad? jeg bede om Hvad? mit jern? Tak. Du kan godt tage det nu. Det gider jeg Undtagen ikke. lige hakken. Jeg kan det, jeg tømmer bare din inventory. Det er ikke engang sjovt. Du må gerne tage kullet, på grund af jeg miner lige nu. Hold det.
Du må godt få den her tilbage. Hey, kan du ikke også tage min tools? Og lægge den ned i en kiste eller sådan noget. Vi skal lave nogle nye. Tag det, jeg tager. Nej, jeg gider ikke rigtig stå og stalke i din inventory mere. Det er begyndt at blive kedeligt. Oh fuck. Ja, fordi I ved ødelægge vores farm. Det er sgu da mig. Du skal ikke ødelægge min farm. Hvad for en farm? Ja, jeg har ligesom lavet en farm. Han har også lavet en kofarm. Det er jo det, jeg siger. Ja, det er ikke det, jeg mente. Jeg mente hvedefarm. Ja, det gør jeg også. Hvis du har lavet en kofarm. Wow, jeg skal farme den. Nej, Mark, du ved ikke, hvor stor kofarm jeg kan lave, når jeg bruger tid på det. Mark, det er en giga-kofarm, jeg kan lave ud af det. Mark, må jeg godt slå dig med min økse? Nej, Bare en gang. nej. Og jeg ved lige præcis, hvordan den kofarm skal laves. Først og fremmest skal den ikke over hegnene. Det laver jeg sådan. Den skal være under Prøv jorden, at se. sådan hvor vi kan Nej. op og ned. Lige hurtigt. Ja, nu må jeg godt på den. Jeg forestiller mig gameplayers.dk. Det kender du godt, ikke? Eller dem kender du godt, ikke? Nej. Kender du ikke gameplayers.dk? Nej. Snederen. Hej, lille ko. Kan ikke snowball? Jeg har fundet emerald. Har du? Jeg er kommet til at mine den. Jannik, stop. Jeg har fundet emerald. Ind. Hvor har du fået det weed fra? Jeg har høstet. Jeg har fundet emerald. Jeg har fundet mere emerald. Fedt. Jeg fik en af dem begge to. Seriøst, hvor heldig er jeg lige? Fandt du det? Nej, jeg har fundet 2 emeralder mere. Det er se, den skal vi kun bruge, når vi finder en landsby. Vi lager. Jeg har 4 emeralder. Og vi har en babyko. Ha? Jeg tror lige, vi vandt den der. Det gør jeg endnu. Bare helt take it, bitch. Take it. Jeg har et crafting table. Vi har bare en pind. Vi har, Shit. vi har en stor julegave. Ha? Og en pind. Og en pind. Og en pind. Nå ja, Tony, var det ikke noget med, du ikke gad at bo ved os? Jo. Nej, jeg skal nok bo i. Så du får ikke Jeg har lov til fundet at... emerald igen. Du får ikke lov til at pille ved kofarm eller weedfarm Nej. eller... Kom nu. Nå. Vi må gerne hjælpe hinanden og alt det. Vi må gerne bo hos hinanden. Bare der er noget, der er disenchanter. Hvad er det? Seriøst, Tony. Disenchanter. Bare det, så enchantende. Nej, det er dårligt. Hey, Jannik. Ja. Vil du gerne have de repair skills op? Ja. Jeg har lavet en repair anvil herinde. Seriøst, hvor mange emeraller finder jeg lige? Så du skal se, du skal bare have det her, du skal bare have de cobblestone på dig. Hey, Mark. Jeg tænkte på, om du kunne have den der mod, som der gør sådan, så man kan få den i inventoryen, altså blokkene. Sådan, så man ikke behøver at tage dem. Nej, Wow! Lava. det gider jeg ikke have, Tony. For. Hvad er det? Fordi den her server, den er næsten lige ved at overloade, når der er bare 8 inde på. Okay, spawn. Vand. Hvor lang var du? CPA NXD. Jeg skriver spawn. I vil ikke nogen nede i minerne, vel? Nej. Okay, godt. Jo, ja, den kan stå lige op ad lavaen. Har du kun 2 kører, Jannik? Nej, vi har 3. Ja. Ej, Jo. den ene er en lille ko. Og det er stadig en ko. Ja.
Hey, kan jeg bede om noget mad? Jeg har ikke noget med. Jeg har. Noget B? Jeg har lige været død, det er derfor. Tak, Janne. Jeg ved, hvad jeg skal lave. Du er altid til hjælp. Det ved jeg. Men jeg vil aldrig hjælpe dig. Det ved jeg. Mark, det er et flot hus, du har lavet her. Ikke? Det var meget ubrugeligt. mit hus? Du har ikke lavet det eneste hus endnu. Jo, jeg har så. Prøv at se mig. Fuck! Jeg er en businessman. Hey, Jannik her, du kan lave en sort jakke. Ja, jeg skal have en sort leder her. Hey, Tony. Ja. Prøv lige at se os. Kom så, Mark. Det er et businessman, mand. Prøv lad os se mit flotte hus. flotte hus. Vi griber! Hey! Væk med sig. Hey, gå så væk. Stop. Tony. Stop. Gå væk. Fuck, Jannik, lad nu være. Jeg prøver faktisk at... Jannik, prøv. Stop nu. Jeg mener det. Det er mega sjovt, det her. Jeg har set home. Nå, jeg skal også set home. Det er det, jeg kom tilbage for, faktisk. Se, det er home her. Set home. Mark, prøv lige at komme. Jeg er i det nederste lag, og det er der, hvor jeg bor henne. Okay. Fuck dig, Jannik! Fuck dig! Jannik, lad nu være. Jeg mener det. Jannik. Jeg mener det. Okay, jeg har fået det væk nu. Det var til en prank, mand. Prank master. Jannik? Vi burde omdele vores kanal til Minecraft Prank Masters. Ja. Hey Mark. Hvad? Mark, så er det din OP-tid. Okay, hvad er lige Smid lava derned. Ja, nej, det gider jeg ikke. Okay, hvad er lige chancen? Okay, nu behøver du ikke lige at gøre det. Sig mig lige, hvad er lige chancen? Det ved jeg Jeg ikke. aner det ikke. Søg på... Jeg søg på graver Wiki. et direkte hul ned, finder dia. Fedt. Tony, søg på Wiki. Hvad? For hvad? For at finde ud af, hvad chancen er for at finde dia. Du vil vide, hvad chancen var. Jeg har Ja, lige ja, fået achievement. Hot topic. Hvad er det for en? Det Det er er at dig. lave en ovn. Seriøst? Hvad er min? Det er din mor. What the fuck? Yeah. Jeg elsker ikke min mor. Jeg troede lige, du ville sådan sige, jeg elsker min mor. Hvornår får jeg? Findes der ikke flere? Ja, der findes Return to Sender. Okay, vi skal skaffe op til det nu. CPAN, så XD. Fedt. Snemaskine. Ja. Tony, gå væk med min sne. Jeg skal sgu da ikke samle mig op med. Ja. Tony, hvad fanden laver du? Jeg prøver at komme op. Ja, men så vent dog lidt. Gå væk. Gå væk derfra. Vent. Mark, Nej, det gå nu tager lige. Tony, jeg har stiger på mig. Accepter lige, Mark. Jannik, tag Dian. Diamond Steel. Ja. Det er lige meget. Haha. Nå, fuck dig. Kan du se de her 4 diger her?
Okay. Hvad? Nå, jeg skal da ikke nummer. Stop så, Jannik. Sådan noget skal du altså ikke bare gøre på andre. Okay, jeg gør det kun på en bestemt. Okay, Læsemaskine. Tony, ej, come on, Jannik. du kan bare lave din egen. Come on. Tony, du kan bare lave din egen med det. Ja, så skal jeg lige have en lille smule sne. Tony! Ja, jeg skal sgu da have Nej, en lille... kast det sne der, som du lige har taget. Det hele. Hvorfor? Ikke kast det hårdt til mig. Læg det på jorden, bror, når jeg har Nej. noget til dig. Au. Okay. Mark, du kan bare slå bag. Det gør jeg også. Først der noget mit vand ned til mig. Seriøst. Tony, du kan lave den lige ved siden af mig. Nå, tak. Gør du det alligevel? Lige ved siden af dig. Ups. Det er en meget effektiv snefarm. Det kan jeg se. Tony, jeg tror ikke, det vil være det bedste at sætte en... Jeg vil finde lava. Okay. Hvordan var det nu, man lavede den? et græskar på toppen af de 2 sneblokke. Nej! Giga Drill Breaker. Og det havde du også brugt. Snow machine. Jeg har lige repareret min... Sådan en snow machine. Snow Machine! Snow machine. Okay, vi har 11 dier. Jeg er nede i bedrock. Plus 1, jeg har en lige her. Ja, okay. Flot. Flot. Hey, skal vi ikke lave en diamond pickaxe til alle? Jeg har Jo. en. Har du en? Ja. Okay, Jannik, vi tager 3. Kan du ikke også lige lave en til mig? Jo. Så skal du også give ham den bagefter, husk det, ikke? Ja. Okay, har vi der. Og sådan sticks. Du behøver ikke at tage alt træet. For jeg skal også lave nogle kister. Her er Jannik. Jeg smider lige denne her. Oh. De er faktisk temmelig sjove. Især når du kan ramme. Her kan jeg i hvert fald ramme. Så må jeg gå væk på min snedmaskine. Okay, sådan. Jeg har fået noget obsidian. Mark, skal du ikke være med til at lege med snebolde? Sneboldkamp. Okay, Jannik, vi stopper. Nej! Jeg er stadig lidt nu. Sådan der, så stopper vi. Okay, jeg skal lave en... Bagefter, når vi har fået noget mere... Hvad? Ah, Hvad siger du? hey, vi kan høre ekko. Okay. Jannik? Det kan jeg også. Jo, Ej, hvor nede. Ja, skruer det er det lidt pisse ned. irriterende. Det er pisse irriterende. Kan I høre det nu? Aner det ikke. Det var stadig lidt. Ja, jeg skruer altså Nej. ikke længere ned. Jannik. Så det gør sådan her. Så mixer. Jeg skruer op på 60, og så stemmer den ned. Minecraft 0. 0. Ja, recording ting må godt være det.
Steam 0 og den der. Hey, prøv lige at sige noget. Hej. I kan godt høre ekko, eller hvad? Ja. Muy godt. Hvad nu? Aner ikke. Hey. Ja, Jannik, vi kan jo få excavation skill af det her. Kan vi? Ja. I skal slet ikke tænke på mig. Jeg miner bare lige obsidian. Laver du en portal? Ja, jeg ligger med mine obsidian til det. Excavation skill 11. 12. Og ja, hele min inventory fyldt. Jeg laver det. Men hellere kaste nu. Jeg laver medieblokke, så jeg hurtigt. Så jeg også, det er en god idé. Jeg fylder ikke lige så meget, så bruger vi det heller ikke. Ja, jeg har skruet lidt ned for dem, fordi lyden, det var... Fordi de kunne høre ekko. Og der kommer også video af den. Jeg optager, ja. What the fuck? Kommer du? Ripper. Nej, tak. Max har hørt over efter. The fuck? Du kan ikke. Hej Jannik, du kan aldrig komme op igen. What the fuck? Okay, det kan du så. Jeg er ligesom at sige på. Undskyld. Fuck. Hvis de siger, ikke så tilbage, hvor jeg kommer, så... Jeg kan ikke sætte den tilbage. Okay, godt så. Sæt den! Hvad fanden? Så går du væk! Øj! Tony! Jeg vidste... Hey! Der ligger sikkert to diamond pickaxes. Hey, må jeg bede om mit posten? Ja, hvis jeg må bede om mit. Ej, det er... Okay. Har du skrevet kit starter? Ja, det kan man skrive flere gange. Kan man? Ja, det skal du ikke. Hvorfor? Fordi det er snyd. Jeg har sagt, du kun skal skrive det en gang. Men må jeg gerne beholde... Eller må jeg gerne beholde den der skov? Du må godt beholde tulsene. Men ikke andet. Man må gerne skrive kit tools hele tiden. Kit tools må du skrive hver 5. minut til vi bare. Okay, jeg kommer lige ned. Jeg har fjernet repair. Her, du kan reparere en skål på den der. Skal vi ikke også lave en til snemand lige der? Jeg låner det i Annexes. Jannik, har du en stad? Nej. Du kan skrive kit tools. Nå ja. Altså, du kan også bare have en masse kop. Væk, Jannik. Jeg kan ikke gå særlig meget mere væk. Okay. Hvad? Vi prøver ligesom at lave en snemand til. Jeg gør. Jeg skal ikke validere, bror. Så kan de gå... Og lad den herhen. Lad den herhen. Og det Nej, vil jeg gøre laver den det op her. så effektivt. Nej, det vil jeg ikke. Jannik. Vi gør det her. Vi udvider bare sådan her. Så skal vi bare sætte den her. Så græsker. Nogen, der har nogle ben. Er nogen, der har græsker? Nej. Mark, er du klar til at sætte en blok? Ja, jeg er klar. Er der nogen, der har fundet en ko? Mig? Nej. Er der nogen, der vil lokke den ko til vores farm? Mig. Nogen, der vil hjælpe? Nej. Tony. Hallo? Jeg gider ikke hjælpe. Op, ko.
De snebolde er virkelig gode jo. Nogle gange er de ikke. Kom så god. Lad det nu være. Tony, jeg tror det jeg har, det hjælper lidt bedre. Jeg tror, jeg Tony, tager... hvor er konen være? Jeg tror, jeg tager en god. Hey, Jannik. Jannik? Ja. Hvis jeg skal du have din repair skill op, ikke også? Så kan du bare... kan du bare reparere din skovl, ved du har noget cobblestone på dig. Du fik mig til at miste mit bytte. Sådan der. Ved du har noget cobblestone på dig, så kan du bare reparere din skovl hernede. For jeg har... Nej, go. Kom lige her. Kom her. Okay, lol. Tak. Okay, jeg fik den. Okay, den der, den er ikke helt så god. Tony, der skal også kyllinger i eller andet. Eller nej, Tony, nej, vi skal lave en kun til kyllinger. En, som der bare får rigtig bare presset ægget ud af dem. Jeg tænker selv. Automatisk æggefarm måske? Ja. Det er der måske noget, der hedder. Det er der. Jeg har bare ikke Måske fundet at en lave. ko, der er gået ud. Som jeg prøver at komme. Jeg kan ikke finde ud af at lave det der farm. Det kan jeg ikke. Heller ikke mig. Jeg ved heller ikke, hvordan det fungerer. Jeg tænker på, at vi prøver at lave den off-cam. Og så viser vi, hvordan den fungerer. Okay, jeg lægger det nu. Nej, det gør jeg ikke engang. Fuck. Jeg har lige fået en ko ind. Okay, man kan ikke lave sne til... Det kan man ikke. Lige meget. Det er nok en helt ny måde, jeg nogensinde... Jeg har aldrig set den der måde at få en ko ind i sit bur på. Hvad gjorde han? Han skød så mange snebolde på den, sådan, så den fløj over hegnet. Fedt. Den måde, den kender jeg godt. Den er bare for sjov. Jeg har ikke prøvet det før. Har du ikke? Nej. Noob. Hvor? Og Tony, det er ikke nu at skyde snebolde på en ko, for at få den ind i et hegn. Ind i stallen ko. Ind i vandet. Ja. Ja, væk med så. What the fuck? Sniper skills. Lad kanonerne! Lad kanonerne! Og jeg ved, hvad vi kan lave, nu når det var alligevel tæt på jul. Det er over jul, Jannik. Nej, det er faktisk jul lige nu. I dag. Det er overhovedet. Nej, det er faktisk juledag. Altså, Ja, det er juledag, hvis vi er i Amerika. Nej, hvis det er sådan rigtig. Altså, sådan helt great. Nej, Tony, du skal ikke spille det der. Vi skal lave et sneslot. Så skaffer jeg sne. Nej, wow, og vi... Den her, den kan vi bruge. Jeg er allerede i gang med at skaffe sne. Tony, du skal lige se mit ord. Det var de der blomster der. Hvor er det? Jeg har lige stået en brud. Det var det, jeg sagde altid. Tony, kom med, så se med rostning. Det er mega sejt. Det er blot. Det er digerostning. Jeg er ikke kommet herover endnu. Det er pink. Jeg har gjort det her. Jannik, det er jo pink. Jeg ved det. Felt awesome. Tony, kom lige med en eller to af de der blomster. Bare en.
Ja, kan du komme ind med en af dem her? Oxidé Daisy. Så giver den. Poppy? Faldt over så. Det er til dig. Freaking fedt så som. Og vi Hvor dejligt. det er så. Jeg har faret mit armor, Nu er de bare tilbage igen. Hvad? Jeg er altså ikke hen i huset. Du skal bare tilbage til ham. Ja, jeg trykker lige, når jeg har fået. Nej, det gør du godt nok ikke. Ja, nej. Ja, nej, prøv at se mig. Faldt så over så. Hvor har du så fået det fra? Det er bare alle mulige forskellige farver, fandt derude. Nej. Det var faktisk min yndlings af dem. Hvad er det? Jo. Jeg kan ved, at det er rundhuset. Ja, de giver lyselilla farve. Nå ja! Hvor har du fået bonus fra? Jeg ved dræbe skeletter. Meget logisk. Yankee. Ja. Husk nu, vi deler alle farverne, ikke? Jo. Jeg skal bare se, om man kan blive mere pink. Det her, det giver lyselilla. Nej, det giver pink. Nej, det giver lyselilla, gør det ikke? Nej. Nej, så skulle jeg jo ikke bruge mit bogmio på den. Hvad er det? Den her, vores hus er nu monstersikkert. Jeg skal finde monstre. Heller Jeg har du. ikke engang fundet et monster endnu. Det er på grund af, at du kalder det for monstre. Jeg har lige sat den til easy. Igen. Sæt den til hard. Hard. Nej. Sæt den til normal. Nej, nu har vi easy på. Det er fordi, det er easy peasy. Det kan godt være, jeg skulle også lige gå. Kan du ikke selv skaffe dig noget mad? Nej. Ikke andet. Hvorfor giver de her penge? Jeg vil hellere have det gennem magnetter. Eller hvad, det er de her lille X, eller hvad? Ja. Øj, Ronny, du fik monsterhånd. Jeg kan ikke andet end brøden kød. Tony, jeg har en weed farm. Du kan for eksempel... Du sagde også, du vil lave en weed farm. Så lav en. Smoke weed every day. Sådan, så får jeg min. I see the Booba wall. Nej. Smoke weed every Det, smoke weed every day. Jeg glemte at sætte homer igen. Nu har jeg fundet køler. Smoke weed every day. Jeg har magnetter. Okay. Jeg har røde gaver, røde gaver. Jeg har fundet hund. Jeg har bare ikke det sidste. Men nu er det nat. Jeg skal finde noget. Køber! Køber! No. Smoke. Hey, Mark.
Ja. Sæt mad i min inventory. Jeg har ikke noget mad. Har du ikke noget? Nej. Så har jeg mad. Og kan du så ikke sætte det i ovnen? Nej, for jeg er ikke... Jeg er løbet for at lede efter ulve. Hvad? Jeg er løbet for at lede efter ulve. Så TPA til mig. Men jeg skal have en af ulvene. Bare sådan lidt. Og så gider jeg ikke. Hvorfor? Fordi jeg vil beholde dem selv. Der er sindssygt mange. Ja. Hvorfor gider du så ikke? Ej, Jeg ligger med til lyset. har du sat den på isen? Ja. Hvorfor? Sæt den på min ovn. Jeg har engang fundet et monster i den. Ja. Jeg har fundet masser. Jeg har fundet en landsby. Hey Jannik, kig i kisten. Der er emerald. Og giv. Det synes jeg også over til dig. Jeg skal lige Jeg har lægge fundet heste. Hey Mark, jeg skal have den her. Jeg fandt landsby. Jeg ser bare, hvad der er i. Fuck, der er noget lort i. Jeg skal have iron. Leggings. Har du fået din egen? Jeg vil Ja. også have en. Hvad er det? Det er ulv. Vi har fundet Darkwood. Vi har fundet Darkwood, Jan. Nej, Fuck. Mark, vil du hjælpe mig med at ødelægge det? Nej. Hvad skal vi bruge det til? Det ser pænt ud, og det er det, vi skal lave vores 3 hus ud af. Det skal jeg ikke. Altså, jeg vil beholde det hus, jeg har i bjerget. Så siger vi det. Men vi kan også lade det på fjerde etage, kunne vi jo. Nej, der ligger en Det er ikke